God dag, Sigurd. Hej. Hvordan er det at være her på Kulturmødet? Jamen, jeg synes, det er fantastisk, og jeg synes først og fremmest, hele ideen med Kulturmødet er rigtig, rigtig vigtig. For det med, at man mødes på tværs af alt muligt, og for det første får talt om nogle vigtige emner, og får lyttet til en masse musik og anden kultur osv., og i det hele taget udveksler, det synes jeg er utrolig vigtigt. Så det, jeg synes også, det er en meget, meget smuk ting, at det findes. Ja. Jeg vil så gerne bede dig om at definere begrebet dannelse. Hvad er det for noget? Dannelse. Ja, og det sjove er, når du siger dannelse, så er det jo et begreb, man før i tiden forbandt noget med, at det skulle, nogle ting, man skulle lære i skolen, og sådan streng opdragelse og den slags ting, ikke? Og det er klart, i kølvandet på 70'erne og ungdomsoprør og så videre, så blev hele dannelsesbegrebet jo sat lidt under pres. Fordi der er mange, der synes, at det var et udtryk for den sorte skole og sådan noget, du skal opføre dig på en bestemt måde osv. Og det mener jeg slet ikke, det er. Jeg mener, at dannelse handler om, hvis jeg skal bruge et billede, forestil dig, at du sidder oppe i et kontroltårn på en flyveplads. Hvis vi forestiller os, at der foregår noget hele vejen rundt om kontroltårnet, så er det vores opgave som voksne at sørge for, at der er vinduer hele vejen rundt, sådan så børnene kan opleve, at her der findes den mainstream-kultur, som de helt selvfølgelig møder, men herover findes der jazzmusik, herover findes der opera, herover findes der billedkunst, her findes der litteratur. Og der er det vigtigt, at vi sørger for, at de møder alt det, for det får de ikke nødvendigvis et møde med ellers, hvis ikke vi træder i karakter og viser, at alt det faktisk findes. Det synes jeg er dannelse. Ja, men hvorfor er det så vigtigt, at vi åbner de vinduer for børnene? Hvorfor er det så vigtigt at indvie dem i den mangfoldige kulturelle, kunstneriske oplevelse? Jamen, hvad får de ud af det? Jamen, det får de rigtig meget ud af, og det er vigtigt, fordi at vi skal være hele mennesker. Vi skal være hele mennesker, som har en forståelse af, hvad er vores historie, hvordan er vores kultur, hvordan er resten af verden, hvordan kan vi møde andre, hvordan kan vi begå os i den her masse kommunikerende og globaliserede verden. Og det kan vi faktisk bedst, hvis vi har en forståelse af, hvem vi selv er, hvordan vores historie er, og hvad det er for en kultur, vi er rundet af. Og der har kulturen jo altid haft en rolle, både som en slags vagthund, som holdt vagt med, at noget ikke gik i en forkert retning. Også som en samfundskommentator og på alle måder en beskrivende parameter, som vi kan bruge, og som kunstnerne kan bruge som talerør, og som alle os, der lytter til kunsten og oplever kunsten, kan bruge til at få større indblik i os selv og vores liv. Og det skylder vi både os selv og vores børn. Ja, det gjorde vi. Sigurd, hvad er din ønsketænkning i forbindelse med resultater for Kulturmødet? Hvis du kan bare vælge frit, hvad vil du vælge? Hvad resultaterne skal være? Jamen, jeg vil starte et andet sted. Jeg vil starte med at sige, at vi har haft en valgkamp her til både til EU-valget og til Folketinget. Og det var ret utroligt, at der var næsten ingen, der talte om kulturpolitik overhovedet. Alle mulige andre slags politik er fremme, men der er ingen, der taler om, at det er vigtigt, at vi har kulturpolitik. Der er ikke meget, altså ordet kultur er i det hele taget under pres. Og det, jeg kunne ønske mig, det er i det hele taget rent samfundsmæssigt, at vi opgraderer vores forestilling om, hvor vigtigt kulturlivet er. Fordi som Winston Churchill, den gamle engelske, hvad var han? Premierminister, ja, som han sagde, vi vil gerne forsvare vores land og vores kultur, men hvis ikke vi har nogen kultur, så er der ikke noget at forsvare. Og det synes jeg er fuldstændig rigtigt sagt, at hvis ikke vi sørger for, at den kultur, vi oplever, at den er der, og at der er en hel masse spændende kultur at gå på opdagelse i, jamen så er vi ingenting. Og så er der ikke noget, der binder os sammen. Og det er noget af det allersmukkeste, at der er noget, der binder os sammen. Og at vi kan give det videre. Nu løber der nogle børn og leger hernede i strandkanten. De skal også lære det. Vi skal alle sammen finde ud af, at det findes, at der er noget, der hedder smuk violinspil og skønne digte osv. Og så er der jo en samtale bagefter. Hvad skete der for dig, da du hørte det? Og hvordan oplevede du det? Og pludselig bliver vi påvirket, og så kan vi forstå os selv og hinanden på en anden måde. Og det vil være mit allerstørste ønske, at Kulturmødet kan bidrage til, at mennesker kan mødes, og vi kan få en større forståelse for, hvem vi selv er og hvem andre er. Her er vi igen, sæt dig ned min ven, for nu det Sigurds bjørnetime. Lampen den er tændt, og Bjørn han venter spændt, for nu det Sigurds bjørnetime. Og rejsekrammerfuglen venter på, jeg trykker start, og
ske. Prøv nu selv at se på Ole Sigurds bjørnetime. Så må I gerne klappe alle sammen. Jeg hedder Sigurd. Hvad hedder I? Hvad hedder I? Og hvad med jer voksne? Hvad hedder I? Nå. Nu skal I høre en gang. Jeg er simpelthen så glad for at være her i dag. Og en anden ting, jeg også er meget glad for, det er, at jeg har fået lov til at tage min gode ven med. Eskild Don, giv ham en stor hånd! Så er der kulturmøde. Ved I, hvad kultur det er for noget? Altså, du skal I sige ja eller nej. Det er jo ikke et fjernsynsprogram. Ved I, hvad kultur er? Nej. Kultur, det betyder, at man har noget, man er sammen om. Altså for eksempel, at man spiller musik, eller man ser på nogle billeder, eller man læser en god bog, og man måske kan snakke om bagefter, man oplever noget godt, og man mødes med nogle andre mennesker. Og derfor er der kulturmøde her på Mors. Er det ikke fedt? Så synes jeg, vi skal klappe alle sammen. For rejsegrammofonen venter på, jeg trykker start. Og på alle hylderne er dørene parat. For alle ting kan ske. Prøv nu selv at se. For nu er det Sigurds bjørnetime. Yes! Altså, så kom vi godt i gang her med vores lille morgenkoncert. Og det er nemlig rigtig kulturmøde. Det er så fedt, at man kan møde hinanden. Og kultur, ja, det er jo også noget med historie. Og jeg har skrevet en kæmpe stor bog, der hedder Sigurds Danmarks Historie. Der er... Nå, den har I. Nå. Men i hvert fald er der masser af historie, og der er også masser af sange. Ved I godt, hvor gammel Danmarks historie er? 128.000 år gammel. Men Danmark har ikke heddet Danmark i så lang tid. Det har det kun heddet i cirka 1000 år. Og nu skal vi spille en sang, som jeg tror, I godt kan lære at synge med på. Det, man skal synge, det er Danmark gennem 1000 år. Så prøv, vi kan synge det alle sammen. Også de voksne, der står og tænker, nu er det en børnekoncert, så vi skal jo bare stå her. Nej, I skal også synge med. Vi prøver lige en gang. Nu! Danmark gennem 1000 år. Altså, der var ret mange voksne, der ikke sang med. Vi må lige prøve. Børnene, I var der, men I voksne, I var der ikke helt. Så vi prøver igen. Nu! Danmark gennem 1000 år. Det skal nok blive godt. Op med alle hænder, så må I gerne klappe med. 1, 2, 3, 4. Ja, men det kører for jer her fra morgenstunden. Så synger vi. Danmark gennem 1000 år. Vi kan se hele verden af frem, hvor vi står. Vi mærke historiens vingesus. Danmark gennem 1000 år. Du har charme og udsyn og bølgende hår. Hvis vi favner den verden, vi ikke forstår, så kan verden af en morgen blive bedre, end verden af i går. Kavballemanen var virkelig på spanden. Han gik med på marken og sang. Af hjertalderfolket var vejen til Mosen lidt lang. Og ikke ved pigen, som vi troede var jysk, hun viste sig pludselig at være klingende tysk. Historien den er vild, og den overrasker gang på gang. Så synger vi Danmark gennem 1000 år. Vi kan se hele verden og fra hvor vi står. Helt fra Kromer til Jelling og Hammershus mærke historiens vingesus. Igen! Danmark gennem 1000 år. Du har charme og udsyn og bølgende hår. Hvis vi favner den verden, vi ikke forstår, så kan verden af i morgen blive bedre, end verden af i går. Tviskæg og Blåtand var vikinger sådan. De samlede Norden i et.
Så var der Saxo og konger i Laksko, som syntes, at krige var fedt. Og Christian den 4. byggede tårne med spier, mens Grundtvig skrev digte ned på gammel papir. Carl Nielsen han skrev mere end 100 gode melodier. Og så hører jeg alle sammen. Danmark gennem tusind år. Vi kan se hele verden af fra hvor vi står. Helt fra Kroger til Jelling og Hammershus kan vi mærke historiens vingesus. Igen Danmark gennem tusind år. Du har charme og udsyn og bølgende hår. Hvis vi favner den verden vi ikke forstår, så kan verden af i morgen blive bedre end verden af i går. Nye fabrikker og æsler og krikker blev afløst af biler og fly. Muld blev til marker og vindmølleparker gav ny energi til hver by. Og metalting guldrød stod vi danske og så, at her midt i verden var vi pludselig lidt små. Men sammen med de andre er fremtidshimlen smuk og blå. Så er det op med alle hænder og klap med, er I klar nu? Danmark er gennem tusind år. Vi kan se hele verden af fra hvor vi står. Helt fra Kroger til Jelling og Hammershus kan vi mærke historiens vingesus. Danmark er gennem tusind år. Du har charme og udsyn og bølgende hår. Hvis vi favner den verden vi ikke forstår, så kan verden af i morgen blive bedre end verden af i går. Klap med og synge og hele programmet. Nå, Danmarks historie startede altså for 128.000 år siden. Dengang var der is over det hele. Hvad tror I, der hed den tid, hvor der var fuld af is? I dag skal I ikke være høflige. I skal ikke række hånden op, I skal bare svare. Hvad tror I, der hed den tid, hvor der var fuld af is? Istiden, det er nemlig fuldstændig rigtigt. Ved I, hvorfor det hed det? Var det fordi hjemmeisbilen kørte rundt og sagde ding, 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 ding? Hvorfor så? Hele Nordjylland var fuld af is. Ja, det var. Vi har fået et godt svar fra Batman dernede. Hele Nordjylland var fuld af is. Og hele Danmark, sagde du også. Og det er rigtigt. Og helt over til både Sverige og Norge og England. En stor skøjtebane. Men der var ikke nogen, der løb på skøjter. Hvorfor løb de ikke på skøjter? Ja, du er altså ret god til at svare på de her spørgsmål. Prøv lige at sige det igen. Hvorfor kunne de ikke løbe på skøjter? Skøjterne ikke var opfundet. Det er rigtigt. Skøjterne var overhovedet ikke opfundet. Men hvad så? Så var der bare is over det hele. Og hvad tror du så? Var der mennesker, eller var der ikke nogen mennesker? Der var mennesker. Okay, du ved det hele. Hvad hedder de mennesker? Neandertaler. Neandertaler? Du er nærmest professor i historie. Prøv lige at give ham en stor hånd. Er det ikke fantastisk? Hvordan ved du alt det? Det er jeg glad for. Nå, men så gik alle de her neandertalere. De gik rundt, og så sang de. Neandertalere på jagt. Neandertalere på mammutjagt. Neandertalere på jagt. Neandertalere på mammutjagt. Is og sne dækker den danske jord. Alt kan ske her i det høje nord. Vi spidser og grene til med skarpe stene og snitter os en farlig pil. Vi skyder mammuten en kæmpe en, gør kødet med et smil. Så gør vi sådan her. Neandertalere på jagt. Neandertalere på mammutjagt. Neandertalere på jagt. Neandertalere på mammutjagt. Neandertalere på jagt. Så smeltede al isen, og tilbage var der kun en masse sten. Hvad tror I, den hed, den der alder, hvor der var fuld af sten? Stenalderen selvfølgelig. Og det kan være, I tænker, det må godt nok have været stenalderen at bo i stenalderen. Men det var det faktisk ikke. De kunne bruge sten til alt muligt. De kunne for eksempel, lave smykker, og de kunne lave våben, og de kunne også lave musik. Så slog de stenene mod hinanden, og så gik de rundt og sang de sten. Sten, sten. Danmark er fuld af sten.
Ja, sten, sten, sten. Lige fra fur til ven. Det er steneren at være sten eller mand. Vi har hverken mobil eller skovl eller spand. Sten, sten, sten. Danmark er fuld af sten. Pludselig kom der en ned syd for os og sagde, går I stadigvæk rundt med sten? Ja, det gør vi. Der er kommet noget, der er mega sejt. Nå, sagde stenalderfolkene. Hvad hedder det? Det hedder bronze. Nå, og hvor kan vi så få fat i det? Jamen, det skal man købe. Nå, hvor skal man købe det hen? Det kan man købe nede i Tyskland. Selv, det var sådan set den første grænsehandel, der var. Det var før grænsen. Der rejste de ned til Tyskland, og det er ikke engang løgn. De rejste ned til Tyskland for at købe bronze. De blev købmænd. Og hvad tror I, de betalte med? Er nogen, der ved det? Ja, de betalte med rav. Det er nemlig rigtig sten. Det gad tyskerne ikke rigtig at have. Det havde de i forvejen. Nej, de ville gerne have rav. Og så mødte de også en ung pige, som kom med her til Jylland. Hun kom med til den lille by nede i Jylland, der hedder Egtved. Hvad tror I, hun kom til at hedde den pige der? Egtved pige. Det er nemlig fuldstændig rigtigt. Og nu skal I lære at synge med på den her sang, som handler om Egtved pigen. Det, man skal synge, det er... Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Skal vi lige prøve at se, om vi kan få alle til at synge med på det? Vi prøver lige en gang. Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Jeg synes igen, det kniber lidt med de voksne. Jeg synes, jeg ved ikke. Fik I for mange øl i går? Eller hvad er det? Ej, så skal I synge med. Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Alle, kom! Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Sådan! Min høvding, han sagde til alle vore mænd, fyld bådene op med milde gaver. For nu skal vi sejle til fjerne egne hen og se, hvad de fremmede mund laver. Kom så! Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Dengang troede man, solen var en gud. Derfor så bad man til solen. Min høvding, han sendte mod solens gud en bøn og sejlede ned på Rhinens vande. Der så han en høvding, en datter ung og skøn, og handlede med folk fra fjerne lande. Kom så! Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Høvdingen sydpå, han tænkte, hvis nu min pige, hun får lov til at komme med derop til... Ja, det hed ikke Danmark endnu, men dem, der boede her, de hed daner. Så tænkte han, måske hvis nu hun blev gift med sådan en daner, så kunne det være, at vi kunne blive venner. Den høvding fra syd sagde min pige sig mod nord, med bronze og guld, som du kan sælge. Tag med hen til landet, hvor danerne de bor. Der kan du en ægte mand dig vælge. Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Og nu skal vi have alle hen op i luften, også de voksne. Så skal vi lave bølge. Sådan der, nemt. Sidste sejltur, der endte det ikke særlig godt, for de havde ikke fået mad nok med. Min høvding kom hjem, bragte guld og bronze med, og gav ikke ved pigen smukke klæder. På sin sidste tur fik hun smukke smykker med, en afsked med værdighed og hæder. Kom så! Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Til Egtved. Der er lang, lang vej hjem til Egtved.
Se, efter bronzealderen, der kom jernalderen. Har I hørt om den? En af dem, der boede i jernalderen, han hed Gravballemanden. Ved I, hvorfor han hed det? Jo, fordi han gik rundt og gravede i jorden med sine baller. Ej, det var det selvfølgelig ikke. Det er, fordi han kom nede fra den lille by tæt ved Silkeborg, som hedder Gravballe. Og normalt så ligger han helt stille på et museum nede ved Aarhus, der hedder Moesgaard. Men han har skrevet en sang. Er det ikke vildt? Så skal I sige jo. Ja. Han har skrevet en sang til Sigurds Danmarks historie. Og nu skal I lære at synge med på det, man skal synge, det er. Fordi jeg er en gravballemand. Du ser, om I ikke synger alle sammen nu. Fordi jeg er en gravballemand. I kan godt synge alle sammen nu. Fordi jeg er en gravballemand. Jeg er gravballemand, og jeg ligger her. Og jeg er fuldstændig tørret ind. Og selvom jeg har oplevet lidt af vejr, kan jeg ikke sige en pind. Jeg ligger bare her med hele kroppen bare, og ser på folk, som går forbi. Og tænker, hvad er det for nogle skærme, de har, som de kigger på og snakker i. Det går op over min forstand. Kom så! Fordi jeg er en gravballemand. Og det synes jeg er rigtig god til. At være en musefum er ikke særlig nemt. Man kan godt blive en smule sær. Men en gang, når selv Michael Jackson er glemt, så ligger jeg stadig her. For tiden går, og nogen kommer og går, og nogen tror, de mega cool. Men selvom der er gået flere tusind år, ligger jeg stadig her hver jul. Men jeg får ingen juleand, fordi jeg er en gravballemand. Så er der guitar solo, så må jeg klare med. Jeg er en gravballemand. Ja, giv lige en stor hånd til Eskild. Det var istiden og stenalderen og bronzealderen og jernalderen. Nu kommer et af de svære spørgsmål. Hvad tror I alle de tidsperioder hed til sammen? Hvem ved det? Kom nu, voksne. Hvad hed de? Alle de her perioder, vi har haft nu, hvad hed de til sammen? Oldtiden, giv lige en stor hånd, det er fuldstændig rigtigt. Et point til hold af herovre. Oldtiden. Den er vi færdige med nu. Nu er der også gået et kvarter. Så nu går vi straks videre. Efter oldtiden, der kom der nemlig en ny tid, hvor de rejste ud i verden og plyndrede og hervede og havde seje hjelme og svær og brynjer. Hvad tror I, det var for en tid? Det var nemlig vikingetiden. Og da, i vikingetiden, der troede de på nogle guder. Det hed de nordiske guder. De troede på Odin og Thor og Freja og Frigg. Og når de hørte tordenvejr, Eskild, hvordan lød det, når der var tordenvejr dengang? Så tænkte de, wow, det må være Thor, der kører hen over himlen med sin bukkevogn. Og så på et tidspunkt, så kom der pludselig en nede sydfra og sagde, ja, hvad sagde han egentlig, Eskild? Så guten heute, Leute. Ja, I skal ikke længere tro på ham der. Ham der Odin og Frigg og hvad de nu ellers hedder. Alle sammen, I skal tro på Jesus. Og så sagde Harald Blåtand, hvem siger du? Jesus. Jesus. Prøv lige at høre. Vi har rigeligt med guder her. Vi har både Odin og Thor og Freja og Frigg. Rejsen sig hjem nach Tyskland auf Wienersnitzel. Nej. Jesus kan udrette mirakler. Nå, sagde Harald Blåtand. Jamen ved du hvad, så har jeg en udfordring. Nu får du en jernstang, og den er 800 grader varm. Ja, det er en åbenlys jernstang. Det kan I godt se alle sammen, ikke også? Og nu skal du holde den her uden at sige af, sagde Harald Blåtand. Det hed at lave jernbyrd. Grys godt. Ja, er du klar? Og så kunne han rent faktisk holde den her jernstang, som lignede utrolig meget nogle ørepropper. I skal huske ørepropper, hvis I hører høj musik. Så, og det var altså helt utroligt. Og så sagde Harald Blåtand, wow, det må åbenbart være rigtigt, det der med Jesus. Og så kom der en ny tid, som hed... Hvad? Middelalderen! Ej, hvor er du god, det er helt utroligt. Giv ham lige en hånd, det er middelalderen. Nu ved jeg ikke, hvad for et hold du er på, men i hvert fald er der point til det hold, du er på. Det var middelalderen.
Hvornår var middelalderen? Lige før pensionsalderen. Nej, den var cirka 500 år, sådan i runde tal fra 1000 til 1500. Og i den tid, der kom der kirker og klostre over hele Danmark. Og ind i klostrene, der var der munke. Har du nogensinde hørt om en munk, Eskil? Ja, det er sådan en lille fugl. Ja. Nå nej, nu mener jeg ikke sådan en munk. Jeg mener, ved du hvad, vi kan lige prøve at lege en leg. Altså, hvis du nu prøver at stå sådan her. Ja, lige præcis. For munkene, de var meget fromme. Så sang de. Kom alle munke, nu går vi i kloster. Nu skal vi bede for vores syge moster. Nu er det middelaldertid med borgen. Kirken har mere jord end hele Norge. Deo Dominus Bunk. Husk nu, du er en munk. Deo Dominus Bunk. Husk nu, du er en munk. Rex tremende majestatis maledictus omnibus. Bybus, natbus, Morsø turistbus, dobbeltdækkerbus, amen. Kyrie eleison, sanctus, spritus, skrumptus, haletus, amen. Amen.